Refleksioner er den motiverende samtales betegnelse for aktiv lytning. Refleksioner er det værktøj, der anvendes oftest i den motiverende samtale, fordi det kan så mange vigtige ting i forhold til at arbejde personcentreret og styrende. Så hvad er en refleksion? Jamen, en refleksion er en slags gentagelse og en verbal spejling af det, personen siger. En refleksion kan også være et kvalificeret gæt på, hvad personen mener, ud fra det, personen har sagt, og den måde, personen har sagt det på. Og kan virkelig vise og demonstrere den professionelles empatiske forståelse for personen. Der er det specielle ved refleksioner, at de formuleres som påstande og ikke som spørgsmål, hvilket vil sige, at tonelejet går nedad, ligesom når vi formulerer en påstand, og ikke opad, som når vi stiller et spørgsmål. Hvad er klokken? Her går vi opad. Klokken er 10. Her går vi nedad. Sjovt nok så virker refleksioner i samtalen ofte bedre end åbne spørgsmål til at få personen til at åbne op og fortælle. Måske fordi det inviterer til svar, hvor spørgsmål i langt større grad kræver et svar. Lad os se på nogle eksempler. Hvis personen for eksempel siger, at jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal gøre, så kunne man let falde i at sige, at det ved jeg, og så komme med en masse løsningsforslag. Men med den motiverende samtale vil vi jo gerne have personen til at tænke over mulige løsninger, så derfor vil vi give den tilbage til personen med en refleksion. Og for eksempel sige, så du føler dig forvirret i øjeblikket. Eller vi kunne sige, at du kørte fast. Eller det lyder som om, du overvejer nogle forskellige muligheder her. Det kan også være, at vi sagde, det lyder som om, du har brug for den inspiration til at komme videre. Og alle disse svar er refleksioner. Her ser vi et par andre eksempler. Jeg ved ikke, om det er alle de øl, der gør, at jeg mister koncentrationen. Her kunne en refleksion for eksempel være, så du er bekymret over, om der er en sammenhæng mellem dit forbrug og din koncentration. Eller, jeg må til at spise sundere, siger personen. Og en refleksion kunne lyde, så er der nogle ting ved din kost, du gerne vil ændre lidt på. Ved en samtale omkring beskæftigelse siger personen, jeg har det sådan set fint nok med at være ledig. Og her kunne den professionelle svare ved hjælp af en refleksion. Så du synes, at tingene i store træk er, som du gerne vil have det. Refleksionerne i alle de her eksempler viser accept og sætter personen i centrum for samtalen. Refleksioner starter ofte med indledninger som de her, så du føler eller du tænker om din situation, eller du har en oplevelse af, at det lyder som om eller se med dine øjne der, osv. Og når man starter sine sætninger på de her måder, så kan man ikke undgå at lave en refleksion af det, personen tænker, føler, oplever osv. Vi sondrer mellem to typer af refleksioner. De simple og de komplekse. De simple refleksioner er ikke specielt tolkende og tilføjer ingen eller kun en smule ny mening til det, personen siger. Her et par eksempler. Personen siger, jeg er træt af alle fortæller mig, hvad jeg skal gøre. Og en simpel refleksion kunne være, så det irriterer dig. Refleksionen viser personen, at vi lytter, og de viser vores accept, og derfor vil personen formentlig tale videre. Andre simple refleksioner kunne være, det burde dig ikke om, eller det kan også bare være, du er træt af det. Igen vil de her simple refleksioner formentlig blot få personen til at tale videre. Her er et par andre eksempler på simple refleksioner. Komplekse refleksioner tilføjer væsentlig mening til det, personen siger, og er langt mere tolkende end det simple. Komplekse refleksioner kan fx være en italesættelse af noget, der ligger mellem linjerne på det, personen fortæller. Eller når den professionelle sætter ord på det, der endnu ikke er sagt. Sætningen, jeg er træt af alle fortæller mig, hvad jeg skal gøre, kan fx betyde, at man selv vil bestemme over sit eget liv. Og en kompleks refleksion, hvor den professionelle tolker kvalificeret, kunne derfor lyde, så du vil gerne gøre tingene på din egen måde. Eller det er vigtigt for dig, at beslutningerne ikke bare bliver truffet ind over hovedet på dig. Her er et par andre eksempler på komplekse refleksioner. Komplekse refleksioner bruges til at vise personen, at man forstår vedkommende på et dybere liggende plan, og jo bedre man er til det, i større grad vil personen åbne op og overveje forandring. Vi skal nu træne refleksioner.